Når man har med binomialfordelingen at gøre, er der en hel masse udtryk, som man skal have styr på. Og vi har et basiseksperiment. Og basiseksperimentet det udføres n gange uafhængigt af hinanden. Men lad os lige se på et eksempel. Hvis vi for eksempel kaster en terning 12 gange, så vil vi se på, hvor mange gange ud af de her 12, vi får en 3'er eller en 4'er. Vores basiseksperiment det er altså at kaste